Okay. Se bort fra alle de der fucking elledninger, som de smider op og alt hernede. Prøv lige at se her. Cirka midt på 10'eren. Og så går det ellers bare sådan her ned i ondskab og opad i ondskab. Men prøv lige at se. Det er sgu da fantastisk. Når man bare kan bade herude alene, så er der selvfølgelig nogle lidt på bordet. Så prøver at tjene lidt penge på en. Så løber man bare hurtigt nok, og så siger jeg, spiste. Vi ses nede.